Jeg har altid lært, at hvis du er virkelig passioneret, hvis du har følelser bag ved noget, det er ikke kun dit job, men det er også dit liv, du driver, så vil du altid være god til det. Og når jeg møder op om morgenen, jeg har den konstant passion og siger, okay, fedt, nu skal jeg arbejde med kaffe igen, jeg elsker at arbejde med et produkt, skal der ske noget nyt i dag. Og det gør der hver eneste dag. Jeg hedder Winston Howard Rose Jr. Jeg er oprindeligt født i Namibia, opvokset i Sydafrika, og så bosat i Danmark siden 98. Min rolle på Peter Larsen, det er selvfølgelig at have ansvar for alle kafferistning og orientere alle råkaffer. Du skal komme på arbejde hver eneste dag og være klar for en ny opgave, fordi udfordringen er ikke den samme hver eneste dag. Det er en levende produkt, så den udvikler sig hele tiden. Jeg har nok sjældent mødt en mand, der er så dedikeret til, hvordan han omtaler kaffen og hvordan han behandler produktet. Går og hygger sig med at riste kaffe og nærmest går og snakker lidt med kaffebønder nede. Jeg var uddannet kok før, og på et tidspunkt jeg blev lidt træt af branchen. Så jeg har haft brug for at komme ud, hvor jeg kunne udvikle mig noget mere og have frihed. De søgte en kafferister på Peter Larsen, og så søgte jeg stillingen, og så startede tilbage i december i 2011 som lærer. Og her på job, man har masser af frihed, fordi jeg har et chef, der giver mig ansvar og siger, nu skal du udvikle under det. Og det gør jeg fuldt ud. Han er samtidig også sindssygt hårdt arbejdende. Han er nærmest altid på arbejde. Man kan bare mærke, hvordan han brænder for det, han laver, for det smitter jo også af på os andre. Og herinde i vores mikroristeri, som vi sætter her i dag, det er til de små butikker. Fordi det er, at du får en virkelig oplevelse af at være i et kaffeunivers. Hvor du kan både smage på kaffen, men du kan samtidig se en ristning. Fordi desværre mange af de der store industrier, du ser i dag, du ser ikke produktet. Den er skjult bag ved maskinerne, men her, du ser virkelig, den kommer ud i maskinen og duften. Så du får en bedre oplevelse. Hvis en kunde kommer på besøg, det er ikke nødvendigvis altid den kaffesmag, det er også den personlighed, du har. Hvis du kan smitte en person med en positiv indstilling, så har du det. Hvis vi ikke får forbrugeren ind i huset og forklarer dem specielt, hvis vi taler i dag om klimaforandring, det er en ekstremt stor trussel for kaffemarkedet. Men det beregnes i 2030, at 50% af høsten vil have forsvundet på grund af klimaforandring. Vi bliver nødt til at støtte, få bedre kvalitetsvarer og støtte farmerne bag deres oprindelsesland. Og det er vores ansvar at lære vores kunderne, hvor den kaffeverden, hvad den handler om. Det er min store mål eller drøm er, at på en tidspunkt at blive uddannet som, hvad man kalder SCA, sådan The Specialty Coffee Association of Europe's underviser. Så du kan faktisk uddanne andre potentielle rister i verden. Hvis du bliver træner, så kan du faktisk åbne mikroristeri som en træningslokal. Så du kan have folk fra hele verden, der kan komme hertil til vores lokal og blive undervist. Jeg tror det handler om, at man skal bare hver eneste dag være 100% positiv, som du kan. Og have passion og være et godt menneske. Og uddele en budskab til alle andre, at livet er godt, hvis man dyrker det.